Du øh, dræbte din kone i det, man kalder et øh, barmhjertighedsdrab. Hustruen din, øh, din din kone havde selv planlagt, hvordan det skulle ske, og nu har du så fået en øh, betinget fængseldom. Og jeg ved, Måns, at du først var imod det her med at hjælpe din kone til at dø, men så har du ændret mening. Hvorfor ændrede du mening? Til at begynde med, lige da hun var faldet og var blevet reopereret og så videre, der var der ligesom også fremgang og sporer, især i benene, men også den højre arm, den kunne hun begynde at bevæge. Så nåede det hen sidst i marts måned, og så var det ligesom om, at det begyndte at gå den anden vej. Hun kunne pludselig ikke løfte armen så meget. Så den 8. april, der var der et møde, og de roste hende meget, fordi hun var så flittig til at og træne, og øh, da det så blev Vibekøstur tur til at sige noget, så sagde hun, ja, det hjalp jo ikke så meget, for i de sidste otte dage, der var der altså gået den forkerte vej, og hun kunne ikke bruge den hånd så meget, som hun havde gjort, og så videre. Ja, Vibika, det er din kone? Ja. Var din kone? Det var det. Og øh, så øh, måtte overlægen jo give hende ret, og så spurgte Vibika, hvad man kunne gøre ved det, Ja, det eneste, de kunne gøre, det var, at de kunne selvfølgelig prøve nogle andre træningsformer og sådan noget, øh, med, og så give hende noget mere medicin. Men mere medicin, det var jo altså lige med flere følge sygdomme og bivirkninger. Og det var sådan, det, sådan set det, vi fik at vide. Mm. Og da vi så var færdige med det, så gik vi over på stuen, og hun havde jo hele tiden bedt om aktiv dødshjælp. Men øh, efter den her nedslående Konsultationen kan man jo kalde det, så, så, sagde hun til mig, at om jeg ikke godt kunne se, at det var sgu da ikke et liv for en pige, som var vant til at cykle 40 km hver mandag, og gå på et vandrehold, der gik 10 km hver torsdag, gik til gymnastik hver onsdag, og spille i to-tre gange om ugen. Det var jo ikke et liv for hende. Så om jeg ikke godt ville hjælpe hende derfra, jeg skal lige bemærke, at hun var lam i hele kroppen derudover. Hun skulle have tømt sine blære hver fjerde time. Så jeg må indrømme, at så gav jeg mig. Fordi med de udsigter, så, så kunne jeg godt se, at så, så måtte jeg hjælpe hende herfra. Så altså spurgte hun dig direkte, Måns, vil du ikke hjælpe mig med at dø? Nej, hun tryllede mig. Mm. Vil du ikke godt? Og det var jeg nødt til at sige ja til. Radio 247. Den originale taleradio.